to klubber, som befinder sig i en, ja, to forskellige situationer. FC København, som er sikret en top 8 plads, og Vendsyssel, som ikke kan nå det. Men FC København har selvfølgelig stadig noget at spille for i forhold til, til topplaceringerne. Jeg tror, han vil være ked af, at han ikke fik smækket ind første gang. Og det kan være, det kommer her! Så det på Ronaldo i stedet for på hjørnet, selvfølgelig. Ja. Naturligvis, der kunne man se, at han stod fri. Courtois på kassen forsøgte og kom frem. Nu tænker jeg med Ronaldo, og så benene. Mbappé vinder rundt! Og benet siden af stolpen. Ja, heldigvis, skal vi sige, fordi vi har fået lov at se ham, der er her i billedet nu. Det kan være, han gør noget godt her. Det er super, det her, Ronaldo. Ja, sådan der. Og så var den der. Han går til venstre med målmanden Keller. Han satser på, at afslutningen kommer første gang. Og så venter han lige og skyder et kort ind. Og så er det hjørnespark. Han scorer til 1-0 på det. Her Keller igen kan han gøre det. Der står en ind på stregen. Alexandro, når jeg redder. Han er nærmest gået hen og blevet en hjørnespark specialist, Keller. Ja, det har han scoret nogle gange på. Ja, det har han altså. Og det er også godt, det her. Mads får lige flyttet keeper mod højre. En torpedo. Ja, det var det nemlig, ja. Og med grønt timet oven i købet, ja. Så vil vi gerne give den det prædikat. Bum. Ja, det er godt sparket. Der er knald på den der. Så Mads er med lidt hurtigt spil. Bale. Det finder han sig på. Godt og det er godt, det her, Mbappé. Og hvad så er det? Nej. Og så kommer der sådan en... Ja, det kan vi godt kalde en kikser. Ja, der er han selvfølgelig uheldig kælder på den der. Ja, det er svært at gøre noget ved. Ja. Mazzara står imod, og det bliver til en 2-2-kamp her mellem kælder og Mazzara i den første. Plads i Superligaens grundspil, så skal der en sejr til her. Marcuso, der skal møde Hedegaard. Dukker der noget samle op her. Pettisic. Kan han komme ind og afslut? Ruller. Og Salah rullet ind. Så kommer Pettisic, nu kommer Salah nu. Igen. Og Salah er nemlig i det korte hjørne. Det er meget, meget lidt plads, han har at spille på, Marcuso. Det lykkes. Ja, han sætter en meget tyk streg i sandet her, Marcus. Han vil rigtig gerne vise. Og kommer også til at vise, at det ikke er for sjovt, alle de der roser, han har lige har stået og fået af Mads R. Inden han gik på banen. Ja, jo. Hede. Ja. Det er fint. Ja. Det er så fint. Der er plads modsat. Nej, han får frisparket. Så får han en kue mere. Det er nummer 2, Ferdinand. Farvel okay. Og tak. Jeg synes også, det er meget fedt. Så har vi fået den med. Farvel tak. Han havde en mulighed modsat der, Hedegaard. Der har en plads. Han. Det er også derfor, han bliver irriteret over, at det her frispark bliver dømt. Jamen, det er ikke... Jeg sagde, det var en sur dommer. Ja, det er rigtigt. Han er faktisk ret sur. Han er sur, ham der. Det lange hjørnespark. Så kan de ikke helt finde ud af, hvem der skal tage den. Så nu tror han... kan komme med her. Ronaldo! Jeg tror, han vinder rundt. Så fik han det mål mere, han gerne vil lave. Værsgo. Så sikrer han sejren til FC København med den her scoring. Altså, vi har siddet herinde og set nogen levere et voldsomt niveau. Choppen, Legien. Men der, jeg tror, der er 2 eller 3 skridt op, hvis de skal op og stå på samme stige som herren til venstre i billedet. Marcus, han har vist i den her FIFA-kamp. I forum, den har målmanden styr på, og det tror jeg bliver det sidste. Meget stor kamp. Marcuso vinder over Hedegaard, dermed vinder FC København samlet over Vendsyssel.